ser også normalt ud. Hvad siger du? Det ser mest ud. Er du forberedt søjletest nu? Den er lige sådan til at køre. Nå, okay. Så jeg tror, Må ikke slukkes. Det er fordi, der er... I princippet kan jeg styre alle udstyrene her fra den computer, der hvis jeg vil, eller fra min egen deroppe. Så det er ikke så smart at slukke. Altså, det sker ikke noget. Jeg kan slukke den nu, og så kører den lige der. Så skal jeg tænde den igen og ligesom connecte til det. Og det er ligesom sådan et internt netværk, de der udstyr, der sidder i. Sådan nogle specielle kabler og sådan. Det er også derfor, jeg kan betjene det. De sidder med sådan nogle specielle kabler. Det er lidt ligesom sådan nogle computerkabler, du ved. Nu stikker jeg i væggen, hvor der skal have internt forbindelse. Det er lidt det samme. Er det så nu, hvor den kommer herhen igennem? Nu er det jo sådan, at det, der kører igennem søjlen nu, det er det, der var der er pakket med. Og det var ikke sandt. Det var sprit. Og sprit har ikke nogen ledningsevne. Så det vi gerne skulle se, det var, at der ikke var nogen ledningsevne. Vi kan se, at den er på vej ned til 0. Ja. Kan I se det? Og det vil vi opdage, indtil salget begynder at køre igennem søjlen. Der går jo i hvert fald 200 ml, for så stor er søjlen. Så skal jeg lige køre igennem, og så skal jeg vente på, at signalet bliver stabilt, før jeg kan begynde at gøre noget andet. Det gør det selv. Nu tager det lige lidt tid. Men det er sådan,